Hey, Ja. dig der. Sidder du også med en lortet computer? Ja. Du, der går ind på sharkgaming.dk. Ja, hvem fanden end du er? Hey, det er mig. Gør dig klar. Vi har en ordre. Og du ved, hvad der sker, hvis du ikke får den leveret i tiden. Køb noget nyt ind på Shark Gaming. Alle de mere, du kender og elsker. Vi har, hvad du har. Brug for til gaming. Du får kun den bedste kvalitet.